Hej alle sammen, og velkommen til. Jeg hedder Ronja, og jeg er medinstruktør og står for kostymer og makeup. Og jeg hedder Philip, og jeg er instruktør, og jeg laver... Puha, skal vi gå med sådan igennem? Nej. Jeg laver alt. Alt basically. Makeup, hår, kostume, rekvisit. Alt det der. Skriver selve manus. Jeg hedder Liva. Jeg er medinstruktør, og så laver jeg rekvisitter og kostume. Vi er en del af Phoenix Films, Ja. som er et lille film. Hvad hedder det? Company, som vi har startet. Ja. Indtil videre så er det faktisk kun os, der er her. Ja. Vi håber da på at... Vi kommer til at have nogle auditions og sådan noget på et tidspunkt. Ja. Men ja. Vi vil have skrevet en ungdomsfilm i Ja. hvert fald, som handler meget om stoffer, alkohol, misbrug. Hvordan ting kan ende helt galt. Ja, hvordan ting kan ende galt, og at man ikke skal stole på alle. Ja. Og det var faktisk bare en idé, vi kom op med, Ja. mens vi faktisk spillede teater. Ja, faktisk. Ja. Ja, vi kender alle sammen hinanden fra teater nemlig. Men ja, vi kom op med ideen, og nu er vi pænt meget i gang med at skrive den. Det går faktisk super godt. Vi har lavet... Vi har lavet karakter. Vi har lavet en hel mappe. Ja, med der er karakterer. alle karaktererne i. Men vi kommer til at se mere i den der video. Ja. Videoen der kommer til at indeholde Os to. os to som det første. Ja, som starter sådan officielt. Officielt med... Det er der, vi planlægger karaktererne og sådan noget. Ja. Det var lige ikke med til, men Desværre. hun er rimelig tilfreds med vores karakter. Ja, det er fint nok. Ja, det er fint nok. Det er fint nok. Og så den video, der kommer efter den her, som vi har optaget i dag. Hvad skal jeg sige? Skal vi lave sådan en ny video? Nej, for nogle dårlige transitions. Forfærdeligt. Nyd. And back to the video. Hvilken vej? Nyd videoen, guys. Så nu kommer det røvsyge arbejde, og det er at lave pins til dem alle sammen, og finde tøj og inspiration til dem, hvordan de skal sidde. Ja. Det er jo bare at gå i gang. Det er det der, vi kommer til at tage længst tid. Okay, det der kommer til at tage længst tid, det er selvfølgelig at skrive lortet, men... Ja. Og finde det, når vi når det. Philip laver noget fedt, den har vi nu. Vil vi, Karakter har vi plot. vil vi gøre det herinde under personer, som laves? Det kunne vi godt. Ikke? Men man kan ikke lave sektioner. Mila er vores hovedperson. Hun er... Forhåbentlig mig. Hun er 16 til 17. Jeg stopper lige den her, så jeg lige kan bruge vores snap. Og hun er dansker. Og hun er biseksuel. Har en fætter, der hedder Nora. Som kommer til at være hendes comfort Jeg arbejder character. for Mille. Ja, Nej. Nora, han godt kunne have min stil. Ja. Altså, Nora bliver jo bare helt 100% dig. Nora bliver faktisk bare mig. En Powerpuff Pia, tror jeg. Hun godt kunne have på i starten. Lille, den er sådan rød og sådan noget. Så kan jeg putte den i høje flætninger og være sådan lidt cute. Ja. Og så skal jeg ikke have min næsepiercing. Ja, det er legit bare en vi arbejder i en, Ja, det var egentlig en time mere. Og kan man ikke Q&A-spørgsmål, så kan vi svare på det imens. Er du opvokset i en lille eller stor familie? Lille. Hvad definerer en lille eller stor familie? Er det så mange søskende eller sådan noget? Eller hvad? Det er bare fædre, kusiner og det hele. Jeg har jo ikke en stor familie. Nej, den er sådan mellem, ikke? Bruger du meget tid med din familie? Nej, Hvorfor kan jeg ikke se sektionerne? det kan jeg faktisk ikke. Sådan en god blanding. Det ved jeg ikke nogen af. Altså, nu går jeg på efterskole. Det skal begrænse hvor meget tid, jeg kan bruge. Jeg laver nogle. Havde du et kæledyr, da du var barn? Jeg har aldrig haft kæledyr. Jeg havde en kat, der døde, da jeg var 3 år, og så havde jeg 2 katte. Ærligt kunne det her godt være Nora sådan stil. Ej jo. Jeg har nemlig... Ej ja. Okay, I kunne godt se, jeg har det med. Så jeg føler lidt Nora-stil. Og så har jeg, hvad den hedder på. Ja, så har jeg den, jeg havde på i dag, sådan lidt her. Så sådan enderne, den har altså den der krave her. Ja, oh my god, ja. Ja, det er godt til sommer, det der. Ja, Altså, jeg har mange joints. og så har jeg også skjorter. En enkelt. Og så kan jeg altså købe nogle. Så jeg har sådan rigtig mange forskellige skjorter også.
Jeg har også dem her. Og ja. Har du sådan en basic hvid tanktop? Jeg kan skaffe en, men Ja. ellers har jeg en undertrøje, rigtig. Ja, det er det, jeg mener. Sådan en hvid undertrøje ting. Det mener jeg. Din adresse stående på min hånd. Hvad skal du bruge for en på ryg? Så har jeg. Jeg har også en lille på ryg. Og der er sygt dårligt den her. Den er sådan virkelig kunstig. Ej, men man kunne godt lave sådan... Nu har du ikke set 13? Ej, hold da, den fedt op på det. Ja, det er også sygt. Ej, der er ud over mit tastatur nu, fordi... Sorry. Men de kunne godt tage til sådan en kostymefestival, Ja. hvor de skal sådan se virkelig værdige ud. Er den der sorte, lange, en af sådan en her? Ja, Altså jeg sådan kigger bare på bogstaveligt sådan noget, talt, du ved, denne sådan her. ret sådan comfy style. Ja. Nærmest denne her, Fordi jeg jeg tænker, hun har sådan en comfy style med sådan lidt oversized t-shirts og sweater og sådan noget. Ja, oh my God. Når de drikker vodka og sådan noget, så putter vi bare vand Ja. i en vodkaflaske. Ja. Skaff en med en bil, I min bil? når du kommer til byen. Jeg tænker ikke, det skal være med offentligt. Nej. Fordi det er sådan lidt akavet at filme i et tog. Det er som min mor har en bil. Ja. Starte et filmcompany. Ja. Apropos det, hvis der er nogen af jer, der har nogle filmidéer eller sådan noget, så kan de sendes til vores mail, som kommer til at stå i beskrivelsen. Ja. Tænker den kommer på YouTube, ikke? Jo. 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 Kommer til at stå i Det er alt for langt. beskrivelsen. Ja. Så hvis I har nogle gode idéer og sådan noget, så send dem til os, så læser vi dem igennem, og så kommer vi med ja eller nej. Ja. Og så hvis I gerne vil til auditions, så Ja, det er hvis I der, vil det foregår. til audition på den her film, der kommer en video, hvor vi forklarer lidt mere om filmen Ja. på den her tidspunkt. Ja. Hvis I vil til audition, så kan I også sende... Kan man overhovedet lægge noget på YouTube med alle de ting, vi kommer til at gøre? Hvad mener du? Altså sådan stoffer og alt det der. Ja, det er jo ikke rigtige stoffer. Ja. Vi skriver bare sådan en advarsel sådan. Vi laver Det en, er flormenis. vi laver en disclaimer først. Ja, ja. Ja, Men, det er sådan warnings. Jeg laver en audition-skabelon, og så lægger jeg den ud på vores sociale medier. Tænker jeg. Ej, det er ligesom hvis man er voksen. Og så kan I søge. Skabelonen ligger den, og så kan I sende en audition. Ja. Eller i hvert fald, ja, Skrive. Hej. skrive. Og hvis I har lyst til at sende en video, så er I meget velkommen til det her også. Det kunne også godt være sådan en type, når han ikke sådan skal være fin. Ja. Men stadigvæk ikke se sådan lignende en, der lige har stået op. Så Nora måske er sådan en, du ringer til, når du har brug for at blive hentet et eller andet mærkeligt sted. Mm. Ja, ja. Kan jeg godt lide nogle af de ting. Mm. Det er sådan, i hvert fald i starten, tænker jeg. Ja, her starter, ikke? Og så her. Ja, og så bliver det sådan, Og så bliver det mere og mere de andre også. ja. Jeg føler godt, at Sofie, hun stadigvæk kunne være fin, uden at være for fin. Ja, jeg skal være i trendy style. Okay, tænker vi, at de der populære piger skal have sådan en Copenhagen style, altså, eller det der? Eller tænker vi, at de skal have sådan en side grunge style? Nogle af dem skal have Copenhagen. De må godt være forskellige. Tænker, Sofie skal være sådan en Copenhagen fin Ja. pige, Ja. Og det bliver så, uden at være for fin, ikke? ja. Men det kunne også være lidt sejt, hvis Mille går fra at være sådan en pige, der går med sådan lidt farver og sådan noget, til at være sådan grunge style, you know? Mm. Jeg laver lige en Sofie. Man skal kunne se, at hun forandrer sig. Er det Sofie? Ja. Ikke? Jo. Kan man ikke? Ja. Det er sådan fint, uden at være sådan alt for fint. Eller det der, det kunne også gå lidt andet. Ej, ja. Det her spørgsmål elsker jeg, fordi det føler jeg faktisk ikke svar på. Hvad er det der ude i bagsiden? Det er faktisk ikke. Hvis du kun må spise én ting resten af livet, hvad skulle det så være? Jeg har lyst til at sige sushi, men så alligevel ikke. For jeg tror bare, jeg vil blive... Nuggets, pomfritter eller fiskepinde? Okay, det kan jeg. Det... Nogle særlige talenter. Jeg ved ikke, om det er talent, man kan gøre sådan noget virkelig klamt med min arm. Nå, det der. Det er jo langt, det der. Det ved jeg ikke. Jeg kan spille skuespil. Jeg ved ikke, om det er særligt talent.
er virkelig god til at lyve. Fordi jeg kan lave skuespil. Og så skal man jo kunne lyve. Ja. Sådan ret meget. Skal det være Victoria? Jo, det kunne de godt. Men der skal også være nogle af dem, der er sådan... Ja, men jeg tænker bare sådan... Baddies. Hvor mange var det, vi havde i den der gruppe? Kan du huske det? Hvis du kan en superkraft, det skulle det så være. Jeg kan jo godt kunne teleportere. Ærligt sagt. Fordi det har man behov for på efterskole. Så kunne jeg lige hurtigt komme hjem og bare lige være der i 2 sekunder. Hvis du var et dyr, hvilket dyr ville du så være? Panda. En kat. Jeg vil virkelig gerne være en kat. Eller en hund. Golden Retriever. Rip. Rip. Hvilke musikgenre kan du bedst lide? Pop. Det var meget let at svare på. Det går virkelig an på mit mood. Filippa. Rock, eller? Det kan godt være Filippa. Jo. Stil. Jo, det var præcis sådan noget, jeg faktisk tænkte. Hvad er du virkelig god til? Og så. Dans. Nej, jeg er virkelig dårlig til at danse, men jeg føler, jeg er god. Jeg føler også, jeg er okay god til det. Ej, jeg er ikke slem til at danse. Jeg er ikke set. Jeg er ret god til at finde på ting. Ja, det er du faktisk. Jeg er ret, det ved jeg ikke. Har du, hvad er du virkelig dårlig til? At stå op og bruge. Matematik. Ja, og matematik. Oh my god. Har du en hobby? Ja, teater. Ja, se. Teater, sang, dans, Skrivning. instruering. Musik. Musik, jeg elsker musik. Hvilke 3 ord kendetegner dig som person? Mærkeligt. Jeg føler, jeg er okay loyal, føler jeg. Ja. Det er sådan, jeg tror på alle har sådan, jeg giver alle i hvert fald mere end en chance til sådan at være gode mennesker. Og hvad fuck er jeg ellers? Emo. Autist. Eller forklare mig ikke. Jeg føler... Hvad var det, du spørgsmålet var igen? 3 ord, der kendetegner dig. Weird as fuck. Yeah. Føler også, jeg er ret loyal. Det er du. Den tredje er virkelig så. Så skulle vi vælge en intro-sang til dit liv. Hvilken sang skulle det så være, og hvorfor? Nok Paperback af Fiona Apple, og det er bare fordi, det er sådan den bedste sang skrevet på jorden. Jeg havde lyst til at sige That Boy Is Mine, Ariana Grande. Bare fordi... Det ser så fancy ud. Det ser så fancy ud. Det var i hvert fald lidt sådan. Det er det, vi arbejder på. Det er det, vi arbejder på. Jeg burde ikke snart til. Hallo I. Fuck min stemme. Klokken er lige nu 11:30. Men jeg har lige siddet og lavet noget arbejde på vores lille film. Jeg ved ikke, om jeg kan vise det. Det kan jeg godt. Jeg har nemlig lige siddet og lavet alle vores karakterer og deres udseende. Eller sådan. Det var den, tror jeg bare, vi skal så slettet. Men så lad os gå ind på Nora for eksempel. Som en af vores karakterer. Hold da, jeg synes, jeg zoomer meget ind. Sådan der. Det her det er for eksempel hans sådan, stil. Og så kan vi gå ind på vores hovedperson, som ligger her. Og så har vi, det er fordi hende ændrer nemlig stil. Så det her, det er sådan startstilen. Og så bliver det mere og mere sådan lidt den her street style. Og så har vi, kan også lige kigge på vores hovedpersons bror her, som er helt modsætning til Noah. Så det er det, jeg lige har siddet og arbejdet lidt på. Ikke fordi det tog specielt lang tid. Jeg havde en idé allerede til, hvordan jeg gerne ville have, at det skulle se ud. Men ja. Så nu næste er bare at finde nogle flere, og så skal jeg have lavet collage på dem. Og så skal jeg lave audition ting og sådan noget. Klar. Så. Det skal nok blive spændende. Og godt.
Så skal vi have fundet lokationer og sådan noget. Det skal også skrives, ikke? Så ja, det er indtil videre, hvad jeg har lavet. Tak fordi I så med. Jeg redigerer det lige, så det får at blive... Hold da. Ikke er så langt. Flash lige. Det får at blive ikke så langt. Men jeg håber, I har nyt at se vores lille sygt kedelige proces. Ja. Kan du lige sende mig den der video? Ja, det her det er sådan starten af, af vores det her. proces. Så det er meget Ja. planlægning og idétænkning. Og Men det skal nok blive godt. det bliver godt.